Det er simpelthen så vildt at tænke på, at den her video faktisk er en realitet, men ja, velkommen til. Well, jeg vil sige den sidste episode, det er ikke helt den sidste episode, men sådan den sidste rigtige episode af Kongerne af Premier League. Fordi som I kan se her, så skal vi altså til at spille de aller sidste to kampe, vi har i den her sæson her. Det er, der er legit kun to kampe tilbage. Straight up. Ikke noget mere bullshit. Der er to kampe. Lad os gå ind og kigge. Der er FA Cup-finalen mod Manchester City. Den er der første, vi skal til at spille. Og så har vi selvfølgelig Champions League-finalen mod Dortmund. Jeg ved, jeg sagde det forkert sidste episode. Jeg overskrede, hvor mange der egentlig kommenterede på det. For jeg, sådan, at man, jeg håbede, folk kunne regne ud, at det var selvfølgelig var Champions League-finalen, jeg mente. Men okay, godt. Jeg er sammen med vågen derude. Jeg kan simpelthen ikke nej. Altså, jeg ved ikke. Ja. Som vi kan se, vi skal møde Dortmund i Champions League-finalen også. Så det er to enormt store finaler. Enormt vigtige finaler mod to rigtig, rigtig gode hold også oven i købet. Så ja, vi har ikke tabt i den her måned endnu. Og jeg håber da bare, at det fortsætter i de her to kampe her også. Grunden til, at jeg sagde i starten, at det her faktisk teknisk set ikke er den sidste episode, det er, fordi jeg kommer til at lave en sidste episode efter den her, hvor jeg egentlig bare sådan går over, hvor jeg snakker lidt omkring serien, omkring hvad der skal ske i FIFA 22 med hensyn til Kongerne af Premier League, om jeg kommer til at lave det, eller om jeg finder på noget andet osv. Og egentlig også bare sådan, hvor jeg egentlig bare kigger på hele sæsonen generelt, sådan de spillere, vi har købt, hvordan de har klaret det for os, topscorerlister, alle de der ting der. Sådan lidt, bare lidt sådan en hyggelig afslutning på det. Det er det, jeg kommer til at gøre til allersidst i en episode, der kommer om nogle dage. Så derfor er det her teknisk set ikke sådan helt officielt den sidste episode, men som sagt, det er den sidste episode, der rent faktisk er, altså, hvor vi skal spille nogle kampe. Så ja, jeg håber, det giver mening. Anyways, nok sniksnak. Som I kan se, vi har den første kamp her. Som sagt, FA Cup-finalen mod Manchester City. Der er ikke så meget for. Vi skal selvfølgelig bare ind og få sat en holdopstilling. Og ja, jeg tvivler sådan set stærkt på, at der var nogen som helst der var i tvivl om den måde, vi stillede op på. Det er selvfølgelig, som altid, med den absolut stærkeste holdopstilling, som vi overhovedet kan. Det er med Kepa på kassen, Azpilicueta, Silva, Rüdiger, Chilwell nede i forsvaret, Kanté, Modric, Verratti og Ziyech på midtbanen, og selvfølgelig Werner Havertz oppe foran. Jeg kommer til at blive, det er faktisk trist, jeg sådan, ja, kommer til at sige den sætning for sidste gang i den her episode her. Man kan sige, at vi har selvfølgelig stadig Werner Havertz til næste år, hvis jeg laver Kongen af Premier League der, så der kan jeg stadig ikke sige det. Men ja, det har været sådan lidt en sjov catchphrase. Og selvfølgelig Werner Havertz op foran. Det har bare været standarden. Det har kørt igennem hele serien. Altså, de har legit været fucking vanvittigt. Det har hele holdet været. Og det er også derfor selvfølgelig, som jeg lige kan se, jeg vælger selvfølgelig at stille op. Eller ikke stille op, jeg vælger at spille kampen her på ultimativ. Det er modstandertype fra. Så det er sådan lidt et kompromis igen, hvor jeg går op på det højeste niveau, men jeg står ikke lige det aller sidste til, der kan gøre det sådan helt, fordi det skal gerne være sådan tilpas udfordrende, hvis det giver mening. Så ja, det er det, vi kommer til at spille på. Og så skal jeg selvfølgelig sige igen, som jeg også nævnte i videoen i går, jeg er selvfølgelig stadigvæk lidt syg. Altså jeg hoster en lille smule snottet. Det er ikke det værste, men ja, det er bare lige så i klar over, at det kan komme en gang imellem. Jeg kan sidde midt i en chance, og så kan til at sige, åh, det er Werner, der skulle, eller sådan noget i den stil. Det ligner, jeg har lavet en mærkelig dab der. Men ja, så bare lige så klar på det. Anyways, jeg har siddet og snakket med en random shit i de første 5 minutter. Skal vi ikke bare komme i gang med en kamp? Så kører vi. Ja tak. Azpilicueta. Hvem har vi her? Hakim Ziyech. Den ligger Modric. Åh, lige vi kommer til vores første chance. Vi har den endnu. Timo Werner, kan han komme fast på den der? Jeg tror, der er offside her på Ziyech. Ah, ja, okay. Jeg troede egentlig godt lige, vi kunne få den med der. Hvordan fanden kommer Sterling så lidt igennem? Og det var endda Kanté, der står overfor ham. Jeg kommer til at lave straffespark. Åh, hvor er det der piv elendigt lavet af mig. Det er virkelig, virkelig dårligt. Det skal også sige, det giver legit ingen mening overhovedet, at Sterling kommer til at løbe forbi Kanté, når jeg vitterligt løber ind og takler bolden. Det var mega bullshit, men ja, det der straffespark, fair play, jeg fuckede helt op. Oh, come on, Kepa. Står over for De Bruyne. Og De Bruyne sparker over. Oh my god, det ligner ikke De Bruyne. Ja, tjak. Ja, vi skubber op, og jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg skubber op. Oh, jeg spiller virkelig, virkelig, virkelig ringe. Sterling ligger den ind her. Oh my god, det er så tæt på. City gør det til 1-0. De burde nok være på 1-0 nu også. Jeg spiller virkelig, virkelig elendigt. Og således bliver der altså ført til halvleg her. Desværre 0-0 stadigvæk. Og City klar med de største chancer. Jeg har ikke nogen chancer med fra mig af, fra os af. Og grunden til, at jeg ikke har det, det er simpelthen fordi, har jeg haft en afslutning? Der har jeg jo bare haft. Basically, alle de chancer, som jeg har haft,
har været optræk til. Jeg har lige fået den, I ved, jeg har sendt bolden ind over sådan noget. Jeg har lige manglet at få en sidste afslutning på, eller en sidste fod på inden foran, så jeg har haft optræk til mere end City har, men City har så rent faktisk haft chancen, de har haft straffesparket først og fremmest, men så også bare den der chance, de havde lige før. Så ja, lidt skidt, men oh well, it is what it is. Og det er godt spillet. Og det er godt lavet. Oh my god, en redning af Kepa og shit, det er godt taget det der. Sindssygt spillet. Oj, hvor er der god plads ud til at spille Quetta. Oh my god, come on man. Gylden mulighed det her. Timo Werner, der er selvfølgelig kun én vej. Oh, what a chance. Oh my god, der er straffe. Der bliver dømt straffe. Der er bare ikke straffe. Der er ikke skyggen af straffe der. Nej, jeg siger jer boys, vi har ikke haft noget som helst i hele den her kamp her. Vi har ikke haft noget som helst. Jeg har haft op, igen som jeg sagde, jeg har haft optrækte chancer hele kampen igennem. Jeg har ikke haft en kvalificeret god afslutning. Og så kan vi kan skabe os til en sejr i det sidste minut på straffespark. Oh my god, Timo Werner løber til bolden. Der er kun én ting at gøre her. Oh. My fucking god, der er no fucking way. There's no fucking way. Nu skete det, jeg lige snakkede om. Den fantastiske, mest fantastiske jubelscene, nogen har lavet. Mig, der bare sidder og hoster. Seriøst, der er no fucking way, men de har virkelig har finesset City på den her måde her. De har haft gigantiske chancer, man, i løbet af okay, det er ikke fordi, de har været de chancer. Men de har haft gode muligheder. Nogen, de skulle have haft mere ud af. Og så scorer vi på et bullshit straffespark i 90-20 minut. At der er simpelthen no way, det holder. Lad os lige få lavet 3 udskiftninger, mens vi er i gang. Jeg får ikke lavet en eneste udskiftning her, for de har bare været sådan lidt, jeg ved ikke engang, hvad der skulle hjælpe. Men oh well, vi kører Mount ind. Og vi kører Jorginho ind her. Og så tager vi lige en AC i stedet for Thiago Silva. Hold nu kæft, mand. Hvor er det vildt, hvis det er det holder. Ja tak. Så skal der sgu bare holdes på den bold der. Ikke noget bullshit her. Stille og roligt. Oh my god, jeg smed den væk. Åh, dommeren bliver. Dommeren får der komme med, der bliver for i dag her. Vi vinder 1-0. FA Cup finalen er i vores hænder. Hvor er det der simpelthen så fantastisk at se på jubelscenen. Rudiger. Det er fuldstændig ren scam det her. Altså vi har finesset City fuldstændig. Altså seriøst, jeg var klar på. Altså hele kampen, og jeg lavede sjov hele kampen, jeg kunne sagtens vise jer highlights fra mit spil, men jeg sværger konstant, var jeg i angreb, der kunne blive farlig, og så er det altid den forkerte aflevering, jeg laver, eller jeg får ikke lige helt den sidste, sat den sidste mand, afslutningen er ikke kvalificeret. Altså det er altid lige den sidste fod, der mangler den aller sidste aktion, jeg fejlede ved, konstant igennem hele kampen. Jeg kan ikke huske, når jeg sidste spillede så elendigt. Det var virkelig, virkelig ringe, og City derimod, altså store chancer, brændt straffespark. Og så scorer vi på et straffespark i 25 minutter, hvor jeg kan ikke se, hvorfor der bliver dømt straffe, men ja, jeg havde været, nøj, hvor havde jeg været pissed, hvis det var mig der. Hvis det var os, der havde tabt på den måde her, jeg havde ikke været tilfreds. Men her har vi altså trofæet. Hey, vi vinder. Azpilicueta selvfølgelig, the captain himself, Mr. Chelsea, løfter trofæet. Vi vinder FA-cupen. Igen, mest bullshit straffespark nogensinde. Timo Werner, der stepper op. Han er jo bare sikkerheden selv i FIFA. I FIFA skal vi lige understrege. I FIFA er han sikkerheden selv, ja. Straffesparket laver en lille stille og roligt chipper. Panenka Ederson sat fuldstændig. Han er sendt ud efter pølser. Og så kan vi se her, løber rundt med trofæet. Hvor er det der bare så smukt. Og bare lige for en god undskyld for at cementere det her. 1-0 vinder vi altså mod Manchester City i finalen. Som sagt, i næste episode skal jeg nok gå over alle runderne, så vi kan se vores road to the victory, eller hvad man skal sige. Og så ikke mindst også det her med at kigge på, jamen topscorer, og selvfølgelig specifikt også i den her FA Cup turnering her. Så vi gør det næste episode. Indtil videre i hvert fald. Vi vandt, vi kunne lige se det der. Super fedt. Og med det så har vi altså seriens aller sidste kamp. Legit boys. Altså den her serie var jo startet tilbage, jeg tror nok da FIFA 21 kom ud. Og så havde jeg den der pause fra FIFA. Og ja, jeg troede aldrig jeg skulle færdiggøre serien. Jeg kan huske da jeg startede op med at lave noget YouTube igen sådan her tilbage i, hvad var det, juni cirka, da der var EM og så videre. Fik jeg mange spørgsmål fra folk der var sådan, laver du Corner Premier League igen? Og jeg var sådan, I don't know. Honestly, jeg vidste, ja, jeg var sådan lidt, det ved jeg sgu ikke, måske.
Her vi er et par måneder senere, eller hvor lang tid det nu lige er siden, og ja, vi er så ved at færdiggøre serien. Det er faktisk lidt ved mod. Jeg er typen, der bliver sådan meget... ja, så jeg bliver alt for følsom omkring sådan noget der. Så er jeg bare sådan, damn, det er den sidste kamp, og det har bare været sådan en god serie og sådan noget. Det har det virkelig, jeg er virkelig nyt at lave det. Hvilket man også har kunne se på måden, jeg har oplevet de her episoder på faktisk. Så ja, det har virkelig været fantastisk. Vi har så den sidste kamp her, og vi skal passe på med at blive alt for følsomme. Eller jeg siger vi, det er bare mig, der sidder her fucking tuder, altså. Men ja, jeg skal passe på med at blive for følsom, fordi der er jo selvfølgelig lige den her meget vigtige Champions League-finale. Hvis vi taber den, ja, så er det måske lidt antiklimatisk, så lad os se, hvordan det kommer til at gå. Jeg vil sige, jeg tænker ikke, der kan være den helt store tvivl endnu en gang omkring holdopstillingen. Det er selvfølgelig Makeba på mål, Azpilicueta, Silva, Rüdiger og Chilwell ned i forsvaret med Kanté, Modric, Verratti og Sheik på midtbanen. Og selvfølgelig for sidste gang nogensinde i den her serie her, Werner og Havertz op foran. Oh yeah, let's fucking go. Jeg var faktisk, det er sjovt, fordi jeg sad faktisk over, om jeg skulle starte AC i stedet for Thiago Silva. Og først og fremmest fordi, ved du hvad, det gør vi. Det gør vi faktisk. Fordi jeg skulle lige til at sige, at det kan godt være, at Silva er højere rated. Og, altså det er han også, men AC synes jeg faktisk, og det mener jeg faktisk dybt, så jeg synes AC er bedre, når jeg bruger ham. Jeg synes for eksempel også Reece James faktisk er lidt bedre end Azpilicueta, men Azpilicueta er trods alt vores kaptajn, og man kan jo ikke bare smide på bænken, altså så, ja. Der var også nogen, der skrev, at jeg faktisk skulle give AC anførerbindet, så vi kunne se, om han løfte trofæet. Det er måske lige voldsomt nok, jeg foretrækker at se det i virkeligheden selvfølgelig en gang for Chelsea. Det kommer nok ikke til at ske, men ja. Anyways, vi starter med AC, det gør vi simpelthen, og det er så straight up, fordi jeg synes, han er bedre at bruge, og selvfølgelig skal jeg rip my guy, danskeren. Let's go. Lad os komme i gang med kampen. Åh, det skal også lige hurtigt pointere. Selvfølgelig spiller jeg igen. Ligesom jeg gjorde mod City i den anden finale. Ultimativt spiller jeg på modstandertype fra. Så er det sagt, så der styr på det. Igen. Let's go. God start fra Dortmund her. Det er godt spillet. Åh, det er godt spillet. Kepa igen, man. Come on, lad os få den væk, please. Tak. Hold nu kæft, den redning af Kepa igen. Lille et. Ah, de følger godt med. De følger godt med sig, ikke der. Oj, vi kommer faktisk igennem. Oh my god, nej. Vi får en gigantisk chance. Jeg var slet ikke klar på, at den ville komme igen til Timo Werner der, mand. Det er lige ved, vi igen finesser et mål her til 1-0. Hjernspark til os. Luka Modric smækker den her ind over. Den ligger ikke helt dumt. Den ligger altså ikke helt dumt, men altså, bedre var det så heller ikke alligevel. Havertz får den her, vender rundt, det er godt lavet det der. Hvem har vi inden foran? Timo Werner, den skal være der, og det er den fucking os, mand. Let's go, Timo Werner. Sindssygt det der, mand. Så enormt godt lavet. Jeg manglede lige et tillægsord, jeg kunne smide oven i der, men ja, vi fandt det. Den der, hvor er det smukt. Havertz, gude assist, tager bolden, vender lige hurtigt rundt, smækker den ind bag os. Timo Werner står helt fri, selvfølgelig. Brænder han ikke den der, vores topscorer for hele sæsonen, gør det til 1-0. Oh my god! Okay. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skulle reagere der. Jeg havde ikke lige troet, de kom til afslutningen. Det gjorde de så alligevel. Hold da kæft, man. En afslutning, de har lige fået sendt. De har så ikke, de har ikke været ufarlige i Dortmund, men... Det er stadigvæk også, der har føringen trods alt, og det er det vigtigste. Jo 1-0 står den altså ved halvlejen her. Og ja, som I kan se, sådan en relativt lige kamp, bortset fra possession. Men som I også kan se, så har de haft bolden 40% på midten af banen. Så det er jo også bare, fordi de kørte den rundt. Fordi de er nogle fucking cunts. Okay, det var lidt hårdt sagt, men ja. Som I kan se, Verratti er en lille smule træt, og det vidste jeg godt inden kampen også. Og spørgsmålet er, om det er for tidligt at skifte ham ud. Det synes jeg alligevel, det er. Jeg tror, vi tager chancen og lader ham fortsætte. Det er trods alt kun halvleg. Ja tak, Chilwell. Det er sindssygt vigtig fod, det der, mand. Det er simpelthen sådan en vigtig fod. Og så kører vi. Ja tak, Hakim Ziyech. Ved du hvad, vi prøver den. Jeg håbede, han tog et træk inden. Det var egentlig det, jeg prøvede på, men okay. Ja, det tæller da i skudstatistikken. 53 minutter er gået her, og jeg tænker, det er rimelig oplagt lige at få lavet de udskiftninger her, vi har. Så hvis vi nu lige smider en Jorginho ind. Vi smider en Zakaria ind, går ret defensivt her, og så, hvad gør vi så ellers? Jeg tror, vi smider Thiago Silva, nej, ved du hvad, det gør vi faktisk ikke. Vi smider sgu lige en Mason Mount i stedet for Ziyech i stedet for en, der lige kan løbe og er lidt mere defensivt orienteret. Så ja, det er de tre udskiftninger, vi laver.
Oj, ja, vi kører nu. Åh, oh, Mason Mount. Oh my god, det er drømmen. Det er drømmen. Mason Mount. Nej, det havde været drømmen, hvis han havde scoret i Champions League-finalen her. Men ja, den afslutning, den manglede sådan lidt af det hele faktisk. Det var virkelig sløjt. Ligesom jeg er. Hey, sjov joke. Ja, vi kører her. Oh, Timo Werner. Der skal lukkes og slukkes. Det bliver der ikke. Bürki griber den. Spørgsmålet er. Og der bliver flyttet af. Det fucking gør der. Boys and girls. Vi vinder Champions League-finalen. Vi vinder to finaler den her episode her. Begge to finaler. Vinder vi 1-0. Werner med mål begge to. Werner har seriøst været en fucking gud for os i den her serie her. Altså, det er godt. Jeg ved, jeg har lavet joken 40 gange, men det sidste episode, please lad mig. Eller ikke sidste episode, men jeg ved, hvad jeg mener. Please lad mig, okay, Timo Werner. Altså, jeg kommer sikkert også til at lave den her joke i næste episode, men han har simpelthen bare, altså, i virkeligheden, altså, ja, det, altså, man kan sige om ham, hvad man vil, men i min karriere må der være en kraft med, hvad jeg vil, og det er sgu det, jeg skulle lige sige, det er det vigtigste, det er måske alligevel i virkeligheden, men det tæller altså også her. Lad os se, vi kommer op til den her selvfølgelig, alle spillerne går frem, pokalen med de store ører, hvor er den bare smuk at se på. Kai Havertz, jeg ved ikke, hvorfor der er så meget fokus på ham, men han er der selvfølgelig også, og så har vi altså the main fucking guy himself, Azpilicueta. Med armbåndet på. Vi er Champions League mestre. FA Cup vinder. Champions League vinder. Premier League vinder. The treble. Let's fucking go, man. Det er så vildt, det her. Jeg ved godt, at nogen måske siger, men du har spillet på lavere niveau, end du har spillet på en lavere sværdeskrav mange af kampene. Og så vil jeg sige, ja, der er I fuldstændig ret i. Men spøj til side, det har selvfølgelig været. Jamen, det har været fænomenalt det her. Det har simpelthen været fantastisk fra start til slut. Og at vi kan slutte af på den her måde også, det er bare 29% boldbesiddelse, hold da kæft, mand. Men ja, altså, det, virkelig, det er simpelthen bare det fedeste. Altså, at vi slutter af med, ja, sjovt nok på en sejr. Det havde været lidt antiklimatisk igen, hvis vi havde gået ind og tabt den her kamp her. Det har selvfølgelig stadig været en godkendt serie, men alligevel bare sådan lidt den sidste kamp. Champions League-finalen, der var du ikke tabt. Så ja, alt i alt bare fucking fantastisk det her. Altså, sikke en måde at slutte hele den her serie på. Jeg kunne simpelthen ikke være mere tilfreds. Og vi får den selvfølgelig også bare lige for en god ordens skyld. Vinder. Tillykke. Chelsea slår Dortmund 1-0 i finalen. Jeg vil sige, det var en intens finalen. Det var det egentlig ikke. Altså, City gav os rigtig god modstand. Dortmund var sådan, de havde deres muligheder, men det var sgu ikke rigtig noget, der blev sådan farligt nogensinde. Så ja, vi slutter altså serien af, og jeg elsker bare det her. Jeg har lige vundet the fucking, jeg har lige vundet the triple. Og jeg får legit en fucking mail. Vi er ikke på rette spor. Kunne I holde jeres kæft? Bare fordi, at jeg ikke åbenbart nåede en steam på 7 kampe med rent bur i ligaen. Jeg nåede kun 6. Og det er bare sådan lidt 7 kampe i streg med clean sheet. Det, okay, det sker jo ikke. Det er jo ikke noget, der sker i virkeligheden. Der er aldrig nogensinde nogen, der får 7 clean sheet i streg i virkeligheden. Det er der selvfølgelig, det ved jeg godt. Men alligevel. Altså, jeg synes, det er seriøst. I'm sorry to say, det er den mest bullshit. Bullshit. Målsætning, jeg nogensinde har hørt. Og den der skrive kontrakt med en ung spiller, den har jeg aldrig forstået. Fordi jeg har skrevet kontrakt med en ung spiller, så hvis de mener, at han skal være sådan under 23 for eksempel, eller under 21, så er jeg rimelig sikker på, at jeg har opfyldt den. Og hvis de mener, at jeg skal skrive kontrakt med en spiller fra Ungdomsakademiet, så har jeg også gjort det. Så jeg har aldrig forstået, hvorfor jeg ikke har klaret nogen af de her to her. Ja, det er lidt åndssvagt, men altså, ja, prøv at høre, alt det her, det tager vi i kig på målsætningen i næste episode, men ja, jeg synes bare det. Jeg elsker bare, at jeg lige har vundet the treble, og så er de bare sådan, hey, altså det gør med, at du har vundet the treble, men du har altså kun haft 6 clean sheets i streg i ligaen, det er kraftigt med dårligt. Bare sådan, shut the fuck up, seriøst, FIFA nogle gange, jeg ved ikke, hvad de laver. Men anyways, vi kan se det her, slutter af, jeg går altså ikke videre herfra, fordi igen, jeg vil i næste episode, som bliver den absolut allersidste episode overhovedet, lige tage sådan et ordentligt kig på hele sæsonen. Så ja, det var altså det for den her sæson her, mine damer og herrer. Det var det ikke bare episode, det er for den her sæson. Jeg vil også sige hele serien, men igen, vi har lige en enkelt episode tilbage, så se frem til det. Der kommer en masse informationer, der kommer til at ske, og igen, jeg kigger bare tilbage på hele sæsonen. Så det bliver stadigvæk spændende, det bliver hyggeligt. Kom ind og følg med der også, det bliver super interessant. Om ikke andet, så er der så ikke så meget mere at sige, end selvfølgelig som altid. Tusind mange tak, fordi er det som alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.